Vi er ambitiøse, vi er målrettede, og så er vi her kun for at vinde. Vi stiller høje krav til hinanden, og vi stiller høje krav til os selv. For stoltheden, for heden, for altid. For stoltheden. For heden. For altid. Vi er en hårdt arbejdende gruppe, der har det godt sammen. Det føles som en familie. Det er et godt udviklingsmiljø, som har gjort, at jeg har fået en plads på landsholdet. Som målmand elsker jeg samarbejdet med forsvaret. For stoltheden. For stoltheden. For stoltheden. For heden. For herden. For altid.